Det her, det er Oles fristed i Randers. Ole fra YouTube channel Ole Randers. Nyd friheden i harmoni med naturen. Du ved ikke, når jeg rører ved den der, det der. Jeg skulle have en autofokus, en autozoom. Det er det, du ved ikke. Det var YouTube channel Ole Randers. Jeg kommer tilbage snart.